Jeg hedder Carl Georg Rasmussen, og jeg er civilingeniør. Jeg er altså kun 76 år, og jeg kører stadigvæk de der 10-12.000 km om året. Og det holder mig i gang, og man føler sig godt til mode ved det. Det at være pioner, det er jo ikke noget, man bliver og bestemmer sig for, nu vil jeg være pioner. Det er jo fordi, man har en eller anden idé, som man er nysgerrig for at afprøve. At man så tilfældigvis er den første, der gør det, det er så en anden sag. Det er jo ofte sådan, at der skal ligesom forskellige forudsætninger til, for at en idé opstår, ikke? Altså min forudsætning, det var som ingeniør, så jeg interesserede mig for teknik, jeg interesserede mig for at lave optimale tekniske løsninger. Så det er det ene. Det andet er, at der skal være et behov, for ellers gider man sgu ikke begynde at anstrenge sig for at udvikle sådan noget. Og så skal der være nogle økonomiske muligheder for det, og der skal være de nødvendige teknikker til det. Så man siger, det er mange forudsætninger, der skal være til stede på én gang, for at man kan skabe sådan en ny ting. Jamen det hele begyndte jo med oliekrisen, fordi dengang troede vi jo, nu kommer vi på den, når benzinpriserne de røg jo i vejret, og vi fik lov til at køre på motorvejene med cykel. Så jeg tænkte, det ser spændende ud det her. Nu skal vi bare have klaret de der små problemer med modvind og regn og blæst. Så hvis vi kunne bygge en cykel med en kabine på, ligesom en flyvemaskine, der var man sidder beskyttet, og man kunne køre stærkere med mindre kraftanstrengelse, så skulle det jo nok have en fremtid, når vi så samtidig ser oliepriserne skyde i vejret. Men historien går jo helt anderledes. Det går jo helt anderledes tit, som man forestiller sig. Fordi benzinpriserne, de steg sgu ikke. De faldt igen. Og de er faktisk, set i forhold til arbejdsløn, så er de faldet siden. Der gik så et stykke tid, så kom der så anden oliekrise i 1978, og tænkte, nu skal det være, nu prøver vi. Og jeg havde jo lidt erfaring med at bygge svævefly og motorfly. Så jeg tænkte, den teknikken må vi da bruge til at bygge noget let og stærkt med kabine, som man kan cykle rundt i ved egen kraft. Og så gik jeg så i gang med at konstruere den første Leitra. Jeg kaldte den for let individuel transport, og så forkortede jeg det til Leitra. Ja, altså jeg tror jeg var 15 år, da jeg fik fat i en Politikens hobbybog. Og der var en tegning af en kabinecykel lavet i krydsfiner og i øvrigt også i træ. Og der var selvfølgelig også lidt ståldele ind i, men jeg blev meget bidt af den der konstruktion, og den ville jeg prøve at lave. Så den lokale sved, han hjalp mig lidt med ståldelene, og så byggede jeg selv trædelene. Og den kørte jeg rundt med sådan en 2-3 år der. Den var lidt tung, så jeg vil ikke bygge den igen i dag. Og når jeg siger, at jeg var den første i Europa, så er det fordi, det er den første af moderne type, kan man sige, der er bygget lettere og stærkere og alt sådan noget. Der gik jeg ud fra den filosofi, at jeg vil først prøve at lave en cykel, der du. Og så som det næste trin laver vi så beklædningen. Fordi det giver mig en frihed til at ændre på beklædningen alt efter behov, personstørrelse osv. Så derfor er det konceptet, det er en trehjulet cykel med noget, som man bygger på til beskyttelse. Hvorimod mange af de typer, der er kommet frem de seneste år, de er selvbærende karosserier. Altså en skal, hvor man monterer hjulene på. Så det er et andet koncept, kan man sige. Der er jo selvfølgelig også mange muligheder. Man kunne også tænke sig noget motoriseret, men jeg synes, jeg havde set så mange andre forsøg med lette motoriserede køretøjer.
Så jeg vil prøve at gå lidt mere ekstremt til værks og se, hvorfor ikke klare os helt uden motor. Så det var sådan set min inspiration. For at teste den, så deltog jeg for eksempel i Sjælland Rundt løbet for at se, om man kunne klare sig med fart og sammen med de andre cyklister. Og det gik jo meget fint, fordi jeg strøg rundt på 12,5 timer, tror jeg det var. Det var en meget god tid i hvert fald. Det er jo altid et kompromis imellem, skal det være praktisk, eller skal det være optimalt aerodynamisk for eksempel. Hvis man skal være mindst mulig luftmodstand, så skal den jo være dråbeformet. Og der skal være et vist forhold mellem længden og bredden og så videre for at få minimeret luftmodstanden. Men det er måske ikke særlig praktisk, hvis man skal åbne bag til at have bagage ind og så videre. En lang spids bag til, det er ikke praktisk. Og der er mange ting ved den aerodynamiske form, der ikke er praktisk. Kompromis imellem funktion og design, og også det skal være let og sådan noget. Når man skal konstruere sådan et køretøj, så skal det jo simpelthen fungere, og det skal være ergonomisk. Man må mærke, hvor skal styretøjet sidde, hvilken sideposition skal man have, for at man kan træde godt i pedalerne, hvordan skal udsynet være foran, fremad og bagud og alt sådan nogle ting der. Så jeg gjorde det samme, som når vi bygger flyvemaskiner. Jeg laver det, der hedder på engelsk en mock-up. Laver et sæde, som var formgivet som en skal, der passede til kroppen. Lavede en krank og så videre, og stillede den ind i en rigtig afstand, og lavede nogle skærme, som man kunne se ud af. Så det var faktisk, man skulpturerer den, kan man sige, og bygger en mock-up, og alting, når man føler, at kabinen den er i orden, nu kan jeg nå det hele, og det føles naturligt og så videre. Så siger jeg, okay, så låser vi de mål der, og så nu kan vi så begynde på det, der hedder design. Og det er altså at lave lidt pæne, glatte linjer, og så til sidst så ender man så med en tegning, som man så kan lave en model ud fra. Så det er en lang proces. Der har jeg netop brugt principper fra flyindustrien, at det skal være sådan, at man har nogle crash zones. Så når man lander hårdt, eller man smadrer flyet, så skal det helst ikke gå for meget ud over piloten. Og her, derfor vil du se, at stedet er bygget rundt omkring cyklisten, og ikke som en almindelig cykel, hvor man har cyklen imellem benene. Så bliver man ramt, så er det altid cyklen, der bliver ramt først, og ikke cyklisten. Og det har nu over 30 år vist sig virkelig at have værdi, for vi har jo haft ulykker eller uheld i trafikken, hvor cyklen er blevet smadret, men hvor hver eneste gang har den kunne stige uden skader. Jeg tror, udbredelsen i Danmark, den er ikke blevet til noget foreløbig, fordi danskerne er mere træge i det, end for eksempel tyskerne, når det drejer sig om at prøve nye ting. Så derfor er Tyskland helt klart, havde jeg ikke haft muligheder for at sælge mine produkter i Tyskland, så havde det været dødt for 20 år siden. Det var aldrig kommet i gang. Det har været betingelsen hele tiden, eksportere eller dø. De hollandske producenter, de har haft helt andre vilkår. De startede 10 år efter mig, men de havde straks et hjemmemarked. Og Holland har en cykeltradition, som er langt stærkere end i Danmark. Og man siger jo gerne, at Holland og Danmark det er cykelnationer, men Holland er altså langt foran, når det drejer sig om en større udbredelse. Jeg kan godt forstå de mennesker, der i dag siger, at alle de der skræmmekampagner med klima og så videre, det tror vi sgu ikke på. Vi snakker meget om peak oil, ikke? Men ser vi nogle reaktioner på det? Jeg garanterer for, at vi kører indtil det virkelig bryder sammen. Vi får et chok igen, før sker der ikke noget.
Det tror jeg ikke. Du kan flyve til Berlin for 200 kroner, ikke? Og så til London for 200 kroner. Det er jo fuldstændig vanvittigt, når man så samtidig snakker om energikrise. Og det er som om, at der skal noget ganske alvorligt chok til, for at folk reagerer. Ellers kører de bare sløvt videre på rutinen, og de kan jo se, at der ikke sker en skid. Når du kan gøre det, så kan jeg godt forstå, at folk ikke tror rigtigt på, at der er en krise. Om 20 år ser jeg Leitran som en af de modeller, der er på markedet, som man kan vælge. I øjeblikket kommer der næsten en ny producent til, mindst en ny producent til Europa om året. Om 25 år så vil jeg tro, at så er der et helt spektrum af forskellige, man kan vælge imellem. Både i Holland, i Tyskland og i Østrig er der nogen, der producerer velmobiler i dag. Når jeg overhovedet hænger ved det her og prøver at videreføre den her idé, så er det altså ikke fordi, at der er penge i det. Men det er fordi, at jeg dels er meget glad for selv at transportere mig på den måde, og dels fordi jeg har en kundekreds, som moralsk støtter mig, og som er villig til at betale den relativt høje pris, det er for sådan et køretøj. Vi kan ikke producere dem billigere i dag med den teknologi, som vi har til rådighed. Men i fremtiden vil jeg tro, altså om 25 år, så kan man måske godt købe sådan en for en 10.000 kroner eller sådan noget lignende, men så skal det op i meget stor skala.